Ja. Så er herr Bjørk. Vil I bede herr Bjørk komme ind? Værsgo, herr Bjørk. Ja, tak. Goddag. Goddag, Bjørk. Goddag. Værsgo og sæt dig ned. Tak, tak skal du have. Nå, hvad kan jeg gøre for dig? Åh, tak. Ikke noget særligt. Jeg vil bare have et lægeråd af en gammel skolekammerat. For hvad? Jeg har sådan trådt med sugen her. Og halsbrand? Ja, som bare pokker. Hvordan har din kone det? Tak, tak. Udmærket. Sig mig, drikker du noget? Hvordan mener du? Hvad får du af spiritus hver dag? Det er ikke sådan tal på. Det kommer ganske sig selv. Tager du en øl og en bitter og sådan noget om morgenen? Ja, det hænder, men det er der mange, der gør. En 2-3 snaps til frokost eller mere, måske. Ja, det hænder. Tror du, du kunne holde op med at drikke fra i morgen, hvis jeg bad dig om det? Ja, jeg er jo ikke nogen slave af spiritus. Jeg kan holde op, hvad tal skal være. Så prøv. Det går ikke. Jeg repræsenterer jo firmaet alt det der. Så hold op med at repræsentere. Ja, men det er umuligt, Olof. Det går ikke. Må jeg se dine hænder? Ja, du må selvfølgelig gøre, hvad du vil. Jeg advarer dig bare. Pas på. Nu får du nogle tabletter, så kan vi se, om det hjælper.